Og så, altså, jeg ved simpelthen ikke, om der er plads til lyskæden her. Men altså, den skal med. Spørgsmålet er, om den her bliver for stor. Snacks. Jeg har glemt snacks. Solvej og Marie skrev for et par dage siden og spurgte, om jeg ville med på Amagerfælled med overnatning fra fredag til lørdag, sammen med et par andre kvinder. Og ja, så tænkte jeg, nej, det kan jeg faktisk ikke lige overskue, fordi at, jeg har nogle arbejdsdage, der er lange, og nogle møder, og hvornår skal jeg pakke, og jeg har ikke nogen gravelcykel, og jeg har jo heller ikke nogen tasker. Så nej, det går vist ikke lige. Jeg skal finde ud af, hvordan jeg får alt det her udstyr pakket på min cykel. Og der er både noget sovegrej, så er der noget kogegrej, sådan at man kan varme vand og noget mad. Jeg hedder Rikke, og jeg er helt vildt glad for, at Solvej har spurgt, om jeg vil med på en bikepacking-tur i morgen. Hej, jeg hedder Marie Stovbæk, og jeg er vild med bikepacking. Jeg elsker at spænde små tasker på cyklen og tage på tur. Det kan være lange ture i lang tid, det kan være korte ture. Det betyder ikke så meget. Jeg kan bare virkelig godt lide at komme afsted og komme på opdagelse. For mig handler det også meget om at komme afsted sammen med nogen og dele den her oplevelse. Så derfor glæder jeg mig helt utroligt meget til, at jeg skal afsted med 3 kvinder. Vi skal til Amager og sove shelter, og det glæder jeg mig bare rigtig meget til. Optager vi? Vi optager. Hej, jeg hedder Solvej, og jeg skal på cykeleventyr, fordi jeg elsker at opleve ny natur og nye steder og udfordre mig selv sammen med andre mennesker. Hej, jeg hedder Sisse, og jeg har sagt ja til mit allerførste bikepacking-eventyr. Og det er mega fedt, fordi vi bare mødes med Rikke. Og ja, vi er jo stadigvæk i København, men prøv at se, vi kører på grus. Og vi føler allerede, at vi er ude i naturen. Vi er i naturen. Ja, det er så dejligt. Det er så fedt. Det er svært at filme eller styre det. Ej, se Birkenskoven! Ej, så der. Jeg presser. Ej, hvor sejt. Ej, det er sådan en lille hørelagtigt. Flokagtigt. Det lyder som elefanter. Ej, elefanter på Amager. Ej, de går bare helt derinde på... Ej, det ligner virkelig de sådan, hvad hedder Ja. det nede? De er på... ligesom sådan nogle elefanter på savannen, der andre. Ej, de går bare på række. Ej, men prøv lige at se sollyset. Ej, det er så fint. Ej, men altså, man kan jo kun blive glad i låget. Hvem vandrer hjemme? Skal de hjem og malkes, eller hvad det nu, de skal have mad? Eller? De skal også hjem og snacks. Ja. Det er snackbrølet. Det er snackbrølet. Det er lidt snackbrøl, Solvej. Har du snackbrøl? Rumlen i maven. Hvad er du gang i, Rikke? Jeg prøver at lave lidt mere åben overflade her, fordi
Det er sådan lidt tykke, de her. Sådan, nu begynder det. Nu får det fat. Wow. Ej, hvor er det bare fedt. Ej, det var helt utroligt. Ej, og så er der lige endnu et bålsted og sådan noget. Ja, og hvad er vi 10 km fra København? Ja. Centrum? Ja. Max? Ja. Hvor er det vildt. Og så stille, ikke? Det er helt Ej, utroligt. det er så smukt. Man bliver bare helt glad. Ja. Ej, hvor er det bare flot. Ej, det kan jeg ikke have så meget på. Jeg har også set det. Jamen, til gengæld så står den der bedre end din, tror jeg. Ja. Det er en battle. Okay, vi satser. Det ligner lidt hundemad, synes jeg. Den her har jeg hørt godt om. Den er det virkelig for god. noget? Det er vores forret. Det er, at vi skal have kantarelsuppe. Den er direkte importeret fra Sverige til kun 10 svenske kroner. Så i forhold til den her, der hvad koster 70 eller et eller andet. Fiskeskinsgavning, lædergavning, pileflet, filtning, snitning af skeer. Og jeg var så på sådan noget campcraft. Sådan, du har lavet din lejr, men hvordan gør du den så rigtig lækker? Altså, hvordan laver du en stol? Hvordan laver du en gulvkrog? Sådan noget. Måske hvis man nu kommer alle Så lige at gå ud om lidt, når den er nede, ikke? Altså lige hvor... Det skal vi altså. Vi kan så suppen ud, så forret nede i marken. faktisk godt. Ja, det, Det er faktisk en god idé. Ja. Jeg kan jo sagtens stå og hygge sig. Ja, ja. Så vi skal stå lidt længere. Nej. Nå ja, den er lige over på... Så jeg så den der camper første gang, der var med dig. Det var også det første, hvor jeg var sådan helt... Ej, der er det lille køkken i, og jeg blev så nuttet. Ej, hvor er det sejt. En lille vandhane med 2 plus. Ej, hvor er det fedt. Med stærken sammen der. Ej, men så nederen til dem, ikke? Kom tilbage, så lige se. Så bare lige dem her. Og så ind i vores hytte. Hej, er du klar til at sove? Totalt klar. Og vi har det varmt. Har du det dejligt, Sisse? Ja, det er simpelthen så dejligt. Du er klar til at sove? Nede i soveposen, jeg er så klar. Jeg er imponeret, at I skulle sove. Det er god. Good morning! Er I klar til en ny dag? Oh yes. Totalt klar. Meget frisk. Vi kommer ud af soveposen. Har I frosset, som vi har været bange for? Det har været så varmt. Det var virkelig dejligt varmt. Virkelig stille. Jeg er faktisk ret overrasket over stille. Ja. Men jeg er lidt rædbrækket. Ja. Så er det godt, vi har morgenmad og kaffe. Ja. Lækre ting. Kaffe, Marie. Ja. Kaffe med til mig. Ja. Men hver gang så tænker jeg så alligevel, at jeg så. Så dejligt. Ja. Så fint.
hvor var det bare hyggeligt, at vi var afsted i weekenden. Det var så dejligt. Tænk, hvor meget vi nåede at opleve på under 24 timer. Ja, det synes jeg det var er jeg faktisk, jeg havde følelsen af, at jeg bare havde været væk i, det ved jeg ikke, altså nærmest i hvert fald en hel weekend. Ja. Jeg tror det der med, at man bare kommer helt ned i gear, når man kommer væk fra de andre omgivelser. Og ikke bare lige sådan en rigtig baneplade sagt. Ja. Kan du give lige sådan nogle gode tips til sådan, hvis vi nu andre ligesom skal være med, eller hvad er din bedste tip? For jeg vil også gerne suge en masse ud af dig. Ja, altså jeg tror egentlig meget af det, som vi gjorde i den her weekend, synes jeg. Altså det der med at tage afsted med nogen, altså inden tage fat i nogen, der allerede kører. Altså de fleste siger jo bare, ej hvor er det fedt, kom med. Altså, så tror jeg virkelig bare at række ud til nogen, om det er nogen, man kender, eller gennem Instagram eller whatever. Altså, eller finde et andet community, man kan komme afsted med. Og så rigtig meget det der med bare at sætte en dato. Altså impulsivt, lad os gøre det på fredag, og så bare, du ved, tage afsted, eller lidt ud i fremtiden, og så ligesom, man får sat det der kryds i kalenderen sammen med nogen. Og så det der med, tror jeg egentlig bare, at bruge det udstyr, man har. Altså, man har jo en cykel. Man kan i hvert fald købe på Amager med alle slags cykler. Hvis man har et bagagebær, kan man lægge noget på der. Putte det i rygsækken den første gang, og bare komme afsted. Eller låne noget udstyr. Vi skal ud og cykle. Vi skal ud og cykle. Flere eventyr. Okay, så ser vi lige.